Langt de fleste doserede lægemidler, der fremstilledes i apoteket, det var tabletter. Og det var en videre udvikling af pillefremstillingen. Efterhånden som kravet om større mængder steg, så måtte man altså gå mere maskinelt til værks, og man kan også sige rationelt. Vi vil her vise, hvordan vi laver 500 koffeintabletter. Tabletfremstilling gav i virkeligheden dødsstødet til den årtusind gamle pillefremstilling, og den blev starten på medicinindustrien. Det vi ser her er den spæde begyndelse til industrialisering af apotekshåndværket. Hr. Simonsen blander lægemidlet koffein med fyldemidlet, som er kartoffelmel, og bindemidlet, som er en gelatineopløsning. Det hele skal æltes godt sammen. Vi vil også gøre det med hænderne, så kan man mærke, hvor fugtigt det er, om det er nok. En lille smule mere. Ja, så kommer vi det her op på sigten. Og så skal man presse her. Når man sigter granulatet, er det vigtigt at få det hele med. Og derfor tager vi sådan en dertil indrettet børste. Så nu går der ikke mad til spilde. Lidt kan ikke undgås, men det tager vi højde for. Nu skal det tørres, og vi hælder det ud her på et stykke papir. Og spreder det ud i et tyndt lag. Og så skal det ligge til i morgen. Nu er granulatet tørt, og så skal vi lige have fjernet eventuelle klumper ved at slå det igennem en sigte et nummer grovere end det, vi brugte ved granuleringen. Så skal vi se, hvor meget det er forsvundet ved tørring og granulering. – 50 gram, 70 gram, 80 gram, det var for meget. 75 gram. Sådan. Så skal vi have noget glidemiddel, og det er talkum. Og så skal vi have noget sprængmiddel. Der har vi kartoffelmel. Før brugte vi kartoffelmel som fyldemiddel. Nu bruger vi det som sprængemiddel. Sådan. Så er der i alt 85 gram. Det skal vi lige have blandet her i morteren med et kortblad. Så er vores granulat færdig. I dag synes jeg, der er sådan en vis tilbøjelighed til blandt folket at bruge betegnelsen piller om alt. Men der er altså forskel. Piller, det er de runde, og tabletter, det er de flade. 170 milligram skal vi have på vægten. 100. 50. Og så 20 milligram mere. Sådan 170 milligram. Det skal vi have hver i dag. Først vil hr. Simonsen lave 1 tablet. Og så kan jeg demonstrere den
en af de første tabletmaskiner. Det består af et overstempel, en matrice og et understempel. Og vi sætter matricen på, kommer granulatet i, og kommer overstemplet på, og så slår vi med en trækølle. Og så har vi en tablet her. Efter århundredeskiftet begyndte man så her hjemme i Danmark at lave tabletmaskiner. Og det her, det er en tabletmaskine fra fabrikken Diaf. Men princippet er jo det samme. Vi har en matrice med et understempel i, som bestemmer rumfanget af hulrummet her, hvor granulatet kommer ned, og et overstempel, som går ned og presser tabletten sammen. Så bliver tabletten ført op og smidt ud af en sko, der kommer på senere. Men vi skal have indstillet det rumfang der til at kunne rumme de 170 milligram. Nå, det er jo da ikke meget galt. Ja, så prøver vi lige forsigtigt at gå ned og klemme det sammen for at se, hvordan trykket er. Det ser ud til at være meget passende. Ellers kan man altså regulere på trykket ved at hæve overstemplet mere eller mindre. Man prøver, om den er holdbar ved at lade den falde ned 1 meter ned på en træflade. Og det skulle den kunne holde til. Og det ser ud til, at trykket det er godt nok. Så vil vi montere først forklappen, som holder det hele sammen. Vi sætter en sko på og sætter den fast. Der var den. Og så sådan split ind for at holde den. Så. Og nu kan vi se princippet her. Sådan. Så kan vi komme noget pulver op i skoen. Og prøve at lave en tablet og se, hvordan den vejer. Den er lige i øjet. Så kan vi godt prøve at lave nogle stykker. Men se, der er andre krav til en tablet. Den skal kunne opløses i løbet af 10 minutter i lunken vand. Vi prøver at lægge den deri. Man kan jo se, hvordan den ligefrem sprænges i løbet af sekunder. Så den holder altså også den prøve. Se, den falder helt hen til pulver der. Og så kan vi komme hele pulveret heroppe i. Så 500 tabletter, værsgo. Og man slår cirka 60 tabletter i minuttet. Det er sådan en passende hastighed for at få skoen fyldt rigtigt. Og så gjorde man sådan i gamle dage. Sådan. Så er de fri for pulver, og så kan de blive fyldt på også.